Jeg skal fortælle lidt om kosmisk rødforskydning, og jeg vil starte med at snakke om det kosmologiske princip. Og det kosmologiske princip, det går ud på, at når man står på jorden, kigger op på universet for en lang afstand, så ser det ud som, at alle stofferne i universet, de er fordelt rimelig jævnt. Og det kalder man, at universet er homogent. Når man også står på jorden, og så kigger ud i universet i alle mulige retninger, så ser det ud som, den er ens, eller universet er ens i alle retninger. Og det kalder man, at universet er isotropt. Og hvis et univers er begge dele, både homogent og isotropt, hvilket det jo er i vores tilfælde, så kalder man det kosmologiske princip. Og det kosmologiske princip, det er rigtig vigtigt inden for fysikken og inden for astronomi, fordi at det bruger vi til at bygge rigtig mange af vores teorier på, og vores astronomiteorier på. Hvor jeg får det godt nok til at lyde som det er mine teorier, men det er det godt nok ikke. I hvert fald, nu skal jeg så til at snakke lidt mere om rødforskydning og kosmisk rødforskydning. Og rødforskydning, det mener egentlig meget om kosmisk rødforskydning. Kosmisk rødforskydning, det foregår bare i rummet. Og det går ud på, det er, at når to galakser, eller to stjerner, ligesom er ved siden af hinanden, og de udsender et lys mod hinanden, så kan man ligesom, så sker der den her rødforskydning, hvor at lyset ligesom ser ud til at få en anden farve, når det på linjespektrene, når det kommer mod modtageren, kan man nærmest kalde den, der ser lyset. Fordi det bevæger sig i sådan en høj fart. Men kosmisk rødforskydning, det går så ud på det, at man har to galakser, eller man har nogle galakser ved siden af hinanden, og når de så udvider sig, fordi det gør de, når rummet udvider sig hele tiden, og når det så udvider sig for eksempel dobbelt så meget, så er afstanden også blevet dobbelt så meget. Og så kan man sige, at de der lysbølger, de er nærmest blevet strukket, hvilket gør, at det ser faktisk ud som om, at lyset lyser endnu hurtigere. Og det ser ud som om, at det lyser hurtigere end lysets hastighed. Men det kan ikke lade sig gøre i forhold til fysikkens love, fordi det er nogle Einstein kom op med. Og derfor så er man kommet op med det her kosmisk rødforskydning, som er den her teori om, at lyset ligesom bliver strukket, som så på målinger og på linjespektre får dem til at se ud som om, at de ligesom har, at det er hurtigere end lysets hastighed. Og så har vi her et fint lille billede af formlen for kosmisk rødforskydning. Og kosmisk rødforskydning, det er defineret med Z. Og det vi kan se, det er, at vi har delta lambda, som er forskellen på bølgelængde. Og så har vi lambda udsendt, som så er den bølgelængde, som er blevet udsendt, altså den stjerne eller objekt, der ligesom lyser. Det er den bølgelængde, der er blevet udsendt der. Og som man så kan se i det næste lille afsnit, det er, at der er både bølgelængde, og så er lambda, og så er lambda udsendt. Og lambdaen, altså den almindelige lambda, som du kan se der, det er den lambda, som man som modtager ligesom ser, den som målingerne opfatter. Og det er der, når vi kigger på linjespektrene, så vil den meget tit være over i den blå farve, selvom at lambda udsendt er mere over i den røde farve. Og så igen i formel er den blevet divideret med lambda udsendt. Og det vi så har gjort, det er, at vi har lavet to brøker. En lambda divideret med lambda udsendt, og en lambda udsendt divideret med lambda udsendt. Og en lambda divideret med lambda udsendt, den kan du se, den kommer igen herover. Og lambda udsendt divideret med lambda udsendt, det giver bare minus 1. Og så for at isolere brøken, så har vi plusset 1 til på begge sider, og derfor så giver den færdige brøk lambda divideret med lambda udsendt lige med z, som altså er rødforskydning, plus 1. Når vi så går videre til linjespektrene. Linjespektrene bruger man til at måle den her rødforskydning, både den kosmiske og også bare den almindelige. Og den måde, det sådan fungerer på, det er, at hvert grundstof, de har ligesom deres eget linjespektrummønster, kan man nærmest sige. Fordi du kan se, at stregerne, de ligger sådan sjovt i forhold til hinanden, og de ligger forskelligt i forhold til, hvilket grundstof det er. Det, der så gør, at de her ligesom understøtter at lyset ligesom bliver strukket, det gør, at man kan se hernede på målingerne, at lyset har ligesom lavet den her forskydning, eftersom det jo tydeligvis stadigvæk er det samme mønster. Det er bare lige blevet rykket en smule henover mod det røde. Og det er ligesom det, man bruger hos linjespektrene til at understøtte den her teori om kosmisk rødforskydning. Så skal vi snakke lidt om vores forsøg, og det vi gjorde forsøg, det var, at vi pustede en ballon op her, og så da vi havde pustet den op, sådan at den var ikke sådan helt pustet op, men den var heller ikke sådan helt
slap i det, kan man nærmest sige. Så tegnede vi bølger på hele vejen rundt, som du kan se her. Og så sørgede vi for ligesom at måle bølgelængde, hvilket er fra bølgetop til bølgetop, og ballongens omkreds. Og så var ballonen ligesom vores univers, og bølgerne, det var så lysbølgerne. Og senere så fandt vi så ud af, at det ville være lidt federe, hvis vi havde universets radius. Og den udregnede vi ved at ved at omregne omkredsformlen, hvor vi bare, gangede med, 2 gange pi på begge sider. Og så fik vi det til, at det omkreds divideret med 2 gange pi, hvilket så kan give radiusen. Og så ud fra de her målinger, så kunne vi ligesom se, at der var ligesom, bølgelængden blev meget strukket i forhold til, når ballonen blev større. Og det passer jo til, at bølgelængden blev større, selvom at det var den samme bølge, fordi at ballonens radius udvidede sig og blev større, hvilket jo så også understøtter det med, at bølgerne ligesom bliver strukket for at blive større. Og formålet med forsøget, det var så ligesom det, som jeg også lidt sagde før, at man kan se, at ballonen den ligesom udvider sig, og det mener, at bølgerne bliver strukket, og det igen så understøtter det virkelig meget, at lysbølger også strækker sig, fordi vi ligesom kan se det på vores egen jord. Og vi har så lavet en lille regression hernede, hvor man kan sige, at den næsten linje falder kun en lille smule ud fra. Hvor vi har ballonens, centimetermål om ballonens radius i x-aksen, og så bølgetop til bølgelængden hedder det, i y-aksen. Og der har vi så fået lavet en lille regression omkring det. Og nu er jeg så også op på 7 minutter, så det var rigtig godt at snakke med dig. Jeg håber, du lærte en masse, som du nok vidste i forvejen. Hej hej!